Går I med planer om at ville udskifte jeres gamle oliefyr, eller har I brug for en billigere og mere miljøvenlig varmekilde, så er jordvarme måske en god idé. I vores forretning i Silkeborg finder I også et showroom, hvor I kan se og hente oplysninger om, hvilke muligheder I har, når det drejer sig om installation af et jordvarmeanlæg. Sammen med jer foretager vi en beregning af, hvilken type jordvarmeanlæg, der egner sig bedst til netop jeres behov, og hvilke løsninger, der giver jer de største besparelser. Kort tid derefter kan arbejdet sættes i gang. Dygtige entreprenører og installatører sørger for, at også jordarbejdet udføres så skånsomt som muligt. Når installationerne er afsluttet, gennemtestes systemet af vores installatør, og endelig får I en grundig vejledning i systemets betjening. Nu har vi installeret dit nye jordvarmeanlæg, og jeg vil lige prøve at vise dig de grundlæggende funktioner, hvad du skal vide omkring det. Herovre kan du justere varmen op og ned, alt afhængig af husets varmebehov og urtemperatur, til at og når den starter, det betyder, at det presser og henter varmen. En væsentlig fordel ved jordvarme er, at den fungerer lige godt sommer og vinter. Og jordvarmen påvirker hverken buske eller træer på grunden. I forretningens i alt 1200 kvadratmeter store udstilling finder I produkter fra blandt andet Svanekøkkenet.